Jamen altså, vi spiller en forfærdelig kamp i dag. Hele vejen rundt. Vi ligger ud meget naivt. Spiller alt for kort. Og jeg tror ikke, vi tager ikke banens beskaffenhed. Altså, tager den ikke med i overvejelserne. Og vi, som sagt, spiller alt for naivt. Og bliver så bare fuldstændig kørt ud sådan rent fysisk. Og så prøver vi for anden halvleg og spille lidt mere direkte. Det gav os lidt, men slet ikke nok i dag, fordi at det var virkelig en dårlig præcision, og mig selv inklusiv. Virkelig dårlig. Hvad kører gennem hovedet lige nu? Nå, men først og fremmest enormt meget frustration. Altså, sindssygt frustreret over den præcision, vi leverer. Sindssygt frustreret over de point, vi har fået samlet sammen på det seneste, for det ser skidt ud. Og så synes jeg, at præcisionen i dag gør de resultater endnu værre, forstået på den måde, at de andre præcisioner har ikke været lige så dårlige, så der har vi kunne tage noget med, men vi kan ikke tage ret meget med herfra, og det er det, der er sådan mest skidt.